This is Cougar's Chic Fashion TV. Timeless style begins after 40. Enjoy the show. Ja. Og du kender det jo efterhånden, ikke? Men du siger jo til, hvis det bliver for ubehageligt. Ja. Så fører jeg den lige så stille ind her. Den kommer her, og geléen er jo lige lidt kold. Den er lige lidt kold, Det er den, ja. Det er den, ja. Er det okay for dig her? Ja. Så fint. Så trykker jeg start her. Det gør du bare, ja. Og så kan du mærke den rotere rundt her. Hvad siger du? Så kan du mærke den lige så stille rotere rundt her. Ja. Det er jo ingenting. Nej. Det er overhovedet ikke. Havde du lidt pletblødning eller noget sidst, eller var der heller haft. Der var heller ikke noget. Nej. For selvom jeg har så meget sarte slimhinder, så har der aldrig været noget. Nej. Tidligere har det været altså ved fitness, altså hver gang vi skulle hoppe. Ja. Altså det er jeg faktisk undladt, fordi det duer ikke. Nej. Og nu tør jeg altså godt at hoppe. Ja, og det er jo det der med, når det ikke er begrænsende mere, ikke? Og det er jo der, vi skal hen, at man stadigvæk kan gøre det, man gerne vil. Ja. Lige bestemt. Thank you for watching Cougar's Chic Fashion TV. If today's looks inspired you, don't forget to like, comment and subscribe.